Så er vi nået til sidste del, eller måske den sidste udfordring. Der er ikke lige nogen, der helt ved det. Og det er, at vi skal jo have en ordentlig fest herude. Bear Grylls! Ja. Datter og jeg, vi har været ude tidligere om morgenen. Og så har vi gemt... Hvorfor? Nej, vi starter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det er jeres nummer. Så kan vi gøre det. Nej, det siger vi bag. Nummer 1, nummer 2, nummer 3, nummer 4, nummer 5. Hver nummer har en bestemt post. Og de er gemt. Som sagt, I kan se, det her, det er hvor jeg er. Ja, de er der. Ja. Så vi gemte dem. Jeg selv lamineret alle dem. Ja, vi har det. Så vi gemte hvad eneste nummer er. Og gemt herude et sted. Fedt. Ja. Og det I skal gøre, for at få det nummer. Men du skal ikke fortælle nu. Hvorfor? De skal vide, hvad det er? Ja, det fortæller først, hvad de skal tage ud. Nå, okay. Ja, det er så i orden. For at finde ud af, hvor det ligger henne, så skal vi nemlig til at lege ham der Bear Grylls. Så vi har lige fået sådan nogle Laver. specialiteter her. Der var lige... Yes! Ej, hvor dejligt. Nej, hvor det griner. Melorme. Ej, hvor Og de dejligt. skal spises, før vi kan få hentet nogle af de ting. Alle sammen? Ikke alle sammen. Nej, en hver. Okay. Så for eksempel nummer 1. Nummer 1, Niklas. Det er 4 flasker fisk. Hvis vi skal have det i aften, skal du æde. Fuck, det er fedt. Fuck, hvor er det fedt. Så skal du æde. en af hver. Ej, hvor er det grineren. En af hver. I'd appreciate your input. Kom igen. Kom nu. Kom nu, Niklas! Sikker, kom nu, Niklas! Kæft, du stresser. Den springer ind i munden på dig. Ja, det var det, jeg mener. Den springer. Nu bare. Stille og roligt ind. Hvem skal lade ud med kipperen, Røbs? Tag nu. Kom nu, Pøbs, mand. Godt. Du kan blive fodret, mand. Han har lige brækket sig. Danmarksmester lige er dårlig og ulækker. Ej, fandme. Tolle. Godt at drille. Godt, Drille! Godt, Drille! Sådan, Drille! Det er med meget lille penge i munden. Jeg har en natsværmer på stokken med lykke. De er bare pisse vildt. Natsværmer. Hey, her! Giv dig så den der. Ja. Godt hurtigt! Ja, kom. Ja, det er bare ud af. Godt, Lasse, mand. Godt, Lasse! Nu sagde du. Hvordan skal jeg kaste min bare ramme i det hul? Godt, Lasse! Så er det fucking mig nu. Kom ind. Hvad? Sådan, Per. Godt, Per. Sådan. Ja, kom nu, mand. Godt, Per! Hvad jeg har fået sammen? Bare melorm. Det må du jo bare. Men du smager ikke som på en uge til sådan noget. Lad os drikke en kop. Der skal! Så vi tog den lige bagefter. Det ligner lidt til Kina, det der. Kom, tåben for fanden. Lidt tykker bare. Er du der, ja? For helvede så åben. Ja, han tager den efter. Godt, det der! Sådan. Niklas, det kan være din. Klar. Må du være piv? Hvad så? Nej! Stjert.